græsset. Jeg skal lige meddele, at det der er ikke et stripshow. Ej, prøv at gøre det igen. Det skal gå galt. Ellers er det ikke sjovt. Jeg er fandme tæt på det der, det gik galt. Landte du ikke sådan på? Gør det ikke ondt i tæerne? Jamen det kan godt være, at du lander sådan med tæerne sådan. Stop den film der spasser. Prøv igen. Så flækker din mobil. Prøv igen. Jeg flækker den. Prøv igen. Slap nu her. Du er heldig at lande på græs, mand. Hvad fanden laver du? Så jeg vil flække din mobil. Den lægger nu. Lækkert. Ja. Jeg rammer flik. Jeg rammer flik. Der er bånd.